Strudsen. Dyst med strudsen. En struds kan springe 5 meter. Hvor langt kan du springe? Nu skal du ud og prøve at se, hvor langt du kan springe. Du skal måle det, og så skal du indsætte dit svar her. En struds kan løbe 100 meter på 7 sekunder. Hvor hurtigt kan du løbe 100 meter? Nu skal du ud og løbe 100 meter, og så skal du tage tid på, hvor lang tid det tager at løbe det. Så skal du bagefter indsætte dit svar her, hvor lang tid det tog. Strudsens livret er græs. Hvad er din livret? Her skal du skrive, hvad du allerbedst kan lide at spise i hele verden. Og du bestemmer selv, hvad det er, men du indsætter dit svar på den her linje.